Hvad glæder du dig allermest til ved at komme i skole? Hvad har din storebror fortalt dig om, og hvordan det er at gå i skole? Jeg har fulgt din storebror på skole i skole i gang i foråret. Det er et helt uvalgt område at være. Kender du nogle af dine nye klassekammerater i forvejen? Ja. Der er fire. Hvordan har forældrene forberedt deres ældste datter på, på skolelivet? Hun er meget skoleklar. Det kan ikke være meget forberedt, så må jeg sige. Hun er rigtig klar til at komme i gang. Prinsesse Isabella, skal prins Christian hjælpe med lektier? Prinsesse Isabella, storebror Christian, han kunne skrive sit eget navn, da han skulle begynde i skole. Hvad med, er du det? Ja. Kan du ellers skrive noget? Rigtig god skoledag. Prinsesse Isabella. God tur. Hej. Det har været en herlig tirsdag morgen her på Amalienborg Slotsplads, hvor prinsesse Isabella sammen med mor og far, Mary og Frederik, præcis klokken 9.15 kom ud af porten lige her bag mig. Prinsesse Isabella var i højt humør, og hun diskede sædvanen tro op med lidt ekstraordinære ting og sager forud for sin allerførste skoledag i 0. klasse på Tranegårdsskolen. Der var både listige små smil og mange rappe replikker fra skoleprinsessen. Hun så ud til at nyde den store opmærksomhed, især fra sin mor og far og kronprinsparet, som var meget stolte af deres skoleprinsesse Isabella. På torsdag kan du i Billedbladet læse alt om prinsesse Isabellas allerførste pressemøde her på Amalienborg Slotsplads forud for sin første skoledag på Tranegårdsskolen i 0. klasse. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.